완료하게 도와라. 아이, 스무비, 에노비, 백패스. 왜 니들 스피라 누구 흉내? 아스케디 포스티라 왜 비엘라 지대야? 대야서 너무 알 참에 비엘라 보여. Det skete i de dage i november gang, at de første kataloger satte hyggen i gang. Det skete i de dage i november gang, at de første kataloger satte hyggen i gang. Det er jo her, så hun er med. Halleluja, det er cool, ja! Halleluja! Det er jul, det er cool, det er nogen hygger sig med. Det er julebag, det viser land familierne svært. Men for noget glemt, det var at trække folk i vind og tage og tænke over lige. For ikke bare det rammer ned og står og gamle handel. Der er det vin, og der er det bøg for sig. Så nemt og nødt problemer, købler julestuen, julesæt med fire fine kremer. Ældre sover, hukker, pynte, dukker, pæmmer, hænder, ganske smukt og søde. Sæt med prop, trækker plads og øl og flukker fra en skjul. Højtaler installation, med bolle, fylde, bøbe, hem, jeg hammer, lukker, tog. Tradition på det folk, traditionernes land, så vi hygger os, vi så vidt vi kan. Og særligt uværdigt, det er magasin, det er jul, det er cool, kigger lidt omkring. Vi er nærmere her, kom så! Skal træet spise, siden skal det vise mig. Okay. Jamen du godeste, er det allerede? Jul, det er jul, sikkert siden den går. Der er intet lavet om siden sidste år. Det er det samme ting, vi spiser, det er det samme ting, vi laver. De samme ting i tv, de samme julegaver. Samme penge, problemer, det er dyrt og hårdt. Udelukter over, tror du kommer til kort.
ret. Overflod af forste familie underviner sig livligheden. Kast med en udlandsk kanal. Og det er julefrokost til traditionsspiller. Frutkyst, utroskaber, madsvineri. Vi har prøvet det før, ved præcis hvad der sker. Slanke kød i alle og alt det der. Det er skridende, der er lang tid til næste år. Det er jul, det er kun sikkert tid i går. Alan Westermore. Jeg drømmer om en dag i juni, da kampen var i biograf. Og om pigerne kruser i våde bluser og beder om Ejners autograf. Skræt! Mine damer her, mere skræt! Kan vi få nogle skræt-lyde, mine damer her? Okay. Tusind tak. Når publikummet kan vi ikke kære, Ole. Det er fint. Ja. Og hvad skal man sige? Maden var god.